Hej og velkommen til dag 3 på Vandel Efterskole Musical. Og det spiller bare. Hej Gustav. Hej. Hvilket værksted er vi på nu? Vi er på bandværkstedet. Ja. Hvordan går det her på dag 3? Det går vel meget fint. Vi har øvet alle sangene igennem næsten. Vi er i gang med den sidste sang den, og så er det ellers bare i gang med at øve resten. Og hvad laver du? Jeg spiller akustisk, og så spiller jeg også på tamburin. Ja. Spændende. God afsted. Hej Brunner! Sig mig, hvad for et værksted er I på lige nu? Vi er på indgangsparti. Okay, det lyder rigtig godt. Hvad er I i gang med? Vi er i gang med afsky. Kan I godt lige vise os lidt her, hvad, ja, hvad, altså, hvad I laver? Ja, vi har blomsterne på hendes kjole her. Pissefedt. Ja, og så har vi et benykort med en masse retter med broccoli, fordi det er lidt hendes sådan, signatur. Og så lige nu er vi i gang med at lave papaché broccoli, ja. Så sådan ligesom skal være sådan hænger her også. Ja. Okay, så det skal blive godt eller hvad? Yes. Som I kan se lige nu. Så er folk i gang med en masse ting herinde i salen, fordi det er her, hvor det er, at selve musicalen, den skal ske. Og nu har vi lige fundet Luke her, som forhåbentlig gerne giver svar på nogle spørgsmål. Hej Luke. Hej. Hvilket værksted er du på lige nu? Jeg er på lys, og vi er i gang med at teste forskellige lyszoner. Hold det kæft. Ja, det er i hvert fald i gang. Hvad har du lavet sådan i dag i hvert fald? Vi har testet lys og hængt det sidste lys op. Okay. Musicalen. Synes du, det er værd at ligne noget af det, at du godt kan se scenen i sig? Ja, jeg synes, det er værd at forme sig rigtig godt. Okay. Goddag, Nora Værling. Sig mig, hvad laver du lige nu? Vi har lige rettet lysene til, så det passer til scenen, så vi får lyst det hele op. Ja. Og synes du, det er værd at ligne noget nu her? Synes du, det er værd at blive spændende? Ja. Jeg synes, altså lysene, de er ved at være klar. I hvert fald de fleste af dem, så mangler vi bare LED-lysene. Ja, så jeg må give dig god arbejdsløst og huske nyde udsigten. Jo, tak. Hej Max. Hej. Hvilket værksted er du på? Scenebyggeri. Og hvad laver du lige nu? Jeg er i gang med at hjælpe nogle andre med at lave nogle hjerter, der skal stå op på sådan en pind der. Det lyder bare rigtig fint. Synes du, at scenen er ved at tage form? Ja, det begynder da at gå lidt bedre nu, men vi er ved at være der. Det lyder bare super. Så her sidder vi med vores rigtig flotte dansere. Hvad hedder I? Freja. Alberte. Katrine. Okay, hvad er det, I laver lige nu? Vi danser. Sådan vimpeldans. Okay, og hvad synes I om det? Tror I, det bliver fedt? Ja, det ser da meget flot ud. Det er vildt. Okay. Hvor langt er I nået? Tror I, er I ved at blive komfortable med det nu? Vi er helt færdige. Okay, det lyder rigtig fedt. Hello. What are you doing right now? Well, I am operating the frog. Yeah. She needs to have more space into the mouth, so I am just opening. Yeah. What do you think about this musical? Is it fun to come all the way from Italy and try something new? We don't have anything similar. It's very, very nice, and it's very funny to work all together and prepare everything. Hello, Vilma. Hi, Buna. Og hello, Laura. Hello. Hvilket værksted er I på? Vi er på kostymer. Nå, hvad er det, du har i hånden, Vilma? Jeg har noget til sangerne, som det er, de skal rundt om halsen. Nå, okay. Og hvad er det, du har, Laura? Jeg har en butterfly til bandet. Nå, og det skal de så bruge til deres lille optrædelse? Ja, det er lidt deres kostymer. Ah, okay. Er det fedt, at I laver noget, som det er, der kommer til at dekorere dem? Ja, det er det. Hej, Horseman. Hej, Bunder. Hvilket værksted er du på? Hvem var det, jeg er på Revisito. Nå, og hvad er det, I laver? Lige nu er jeg i gang med at lave sådan en spindelvæv. Hvordan har jeres udvikling været så fra dag 1 af op til nu? Det synes jeg har været pissegod. Pissegod, vi arbejder godt sammen. Pissefedt. Virkelig godt sammen. Det er fremragende. Pissegodt.